Mit navn er Thomas Knudsen, og jeg vil gerne byde jer velkommen her til Dieselhaus til at fejre Zealandias 100 års jubilæum. Vi, der arbejder her, vi er meget stolte af, at vi kan fejre 100 år for et skib, som ikke alene markerede en helt ny epoke for det hedengangne BRV, men også for ØK. Vi er også meget stolte af, os der arbejder her, at det lykkes os i dag at have en førerposition på markedet for store skibsdieselmotorer, nogenlunde svarende til det, som man havde dengang Zealandia var blevet søsat, og at vi også er førende med miljøvenlig teknologi. I dag vil vi ikke alene fejre 100 år for Zealandia, men vi vil også fejre premieren på Magten over havet, den nye film fra Chroma Film. Inden vi går i gang med det, så vil vi afsløre en mindeplade. Og den bliver vi blive afsløret af et oldebarn til Ivar Knudsen, som I vil skifte bekendtskab til, når vi ser filmen. Men ikke alene har vi familiemedlemmer til Ivar Knudsen til stede i dag, men vi har også familiemedlemmer til Holm, som var den første maskinmester på Zealandia. Faktisk har vi blandt os også en, som har sejlet som maskinmester på Zealandia, dog ikke den første tur. Så derfor vil jeg nu overdrage ordet til Peter Dant, som står hernede, som sammen med oldebarnet Ivar Knudsen var afslører mindepladen. Jeg kunne stå meget længe her og fortælle om Zealandia, fordi det er jo et skib, som har betydet meget for os, der arbejder her, og som har mange af vores interesse. Men i stedet for, vil vi lade filmen tale for sig selv, så nyd den. Den kommer nu. Tak. Lige inden filmen starter, der har jeg blevet bedt om at sige et par ord. Men allerførst vil jeg lige pege opmærksomheden hen på det lokale, vi er i her. Det er jo et lidt specielt lokale, og jeg kan sige, som så meget andet, når man laver film, så laver vi også research på lokale. Og vi var flere steder rundt. Cinemax ville jo være et oplagt sted. Men valget faldt på en eller anden måde naturligt her, fordi at det er jo ligesom i en samvær med motoren, at vi mener, at sådan en film skal opleves. Og da tilslutningen har været så stor, så sidder der lige så mange, stort set lige så mange på den anden side af motoren, hvis dem, der sidder her, ikke ved det. Og det er jo en slags krone på værket, fordi vi har faktisk brugt 2 år af vores liv, kan man sige, på at nå hertil. Og jeg er selv tilfreds, men spørgsmålet, det store spørgsmål er jo, om modtageren, om seeren, om I er tilfreds. For vi er kun 4, der har set det. Så mange har sagt til mig, at producere en film om succes, det må da være nemt. Og dog. For når man har 59 minutter og en time til sin rådighed, så kan man jo ikke sige, og så har vi verdenssuccesen Zealandia. Og det var jo fantastisk. Og så var det jo også fantastisk, og det var jo rigtig godt. Så bliver det måske lidt kedeligt i længden. Så for
at lave drama, som film, som der skal til i film, ikke også? Der skal opleves drama, indlevelse. Og hvor var så konfliktpunktet? Hvor var der noget hen, vi kunne gribe fat i, som ligesom rykkede? Det var ikke i de cirka 3 minutter sort-hvid arkiv, vi fandt fra 1912. Der var stort set ikke filmet ret meget. Der er så filmet noget senere, men det er i 40'erne. Og der er filmet lidt på nogle andre skib. Så der kunne vi ikke finde. Vi har været så i bøger, men vi skulle jo finde det store fortælleapparat. Og det finder man så i personer, personligheder. Folk, der har noget på spil, karrieren på spil, forretningen på spil, eller måske hele livet på spil. Tak til dem, der har gjort det her muligt. Dem, der har ture. Dem, der har ture tænke de store tanker igen, som for 100 år siden. Det har været vores finansielle støtter. Maskinfabrik Augsburg, som senere blev omdøbt til MAN. MAN. En fabrik, der nu også rummer BRV. Det er også de gode støtter på Inja Kaj, ØK, ØK's almennyttige fond. Jeg skal også sige tak til dem, der turde at følge os og sagde ja til rollen som hovedkarakter. Det er især de tre, men også de andre. Jeg skal også sige tak til dem af jer, der har udfordret mig, og som mente, at filmen skulle være på, ja, 400 klip. Nej, det kunne godt så være på 2.000 klip. 4.000. 6.000. Nej, 7.000 klip kunne den være på. Jeg skal også sige tak til dem, der har stillet deres skib til rådighed. Til os, der får at filme skib med kahytte af usædvanlig størrelse og salonger så fornemme, man fik følelsen af at være ombord i et palæ og ikke et skib. Jeg skal sige tak til dem, der har måttet omstyre, for at det lykkes at få optagelserne i hus. Og til dem, der udover Winston Churchill var imponeret over Zealandia og udtrykte deres begejstring og viden i adskillige interview for os. Nogle af dem endda 2 gange. Jeg siger tak til alle dem, der har gjort det muligt, og til jer, der sidder her i eftermiddag og venter spændt. I får lov til at kigge med på en lille fil, en HD-fil på 17 gigabyte. Den er det over på en harddisk. Og så skal jeg sige, at filmen også bliver vist på DRK på et tidspunkt i foråret. Vi har ikke fået noget sendtidspunkt. Det skal nok komme. Den er jeg tilbage, og så er det ved at være filmtid. Du gik i gang med den her film for 2 år siden. Hvorfor gjorde du det? Jamen altså, Skoleskibet København, som vi havde lavet forinden og afsluttet, havde jo ansporet mig til at læse meget om ØK Skibe. Og ØK Skibe er jo favnet og bredt. Men en, der tog min særlige opmærksomhed, det var Zealandia. Den havde ligget længe i pipelinen, kan man sige. Men netop det, at det var verdens første oceangående dieselskib. Og så kunne jeg jo se, at 2012, der vil den jo, altså i år, i dag faktisk, der vil den jo være 100 år. Og tænkte jeg, det er nu, vi skal i gang. Og det var 2 år siden. Vi vil gerne ønske Anders Dylov og Kroma Film, og også alle de medvirkende i filmen, tillykke med det flotte resultat. Så er det næste punkt på programmet ved overladet til Peter Dan Petersen, vores kommunikationschef i MAN Diesel og Turbo, at lede os videre resten af dagen. Peter? Også tillykke til Kroma Film for en fantastisk film, som jeg er overbevist om vil blive en klassiker. I dag det er også startskuddet omkring et Zealandia år, som vi gør, hvad vi kan for at fejre. Og vi mener også, at Zealandia er ved at komme ind på folks bevidsthed igen, i det, at der har været en massiv pressedækning af Zealandia de sidste par dage, og det vil fortsætte i hvert fald nogle dage nu. Og vi vil gøre, hvad vi kan, for ligesom at folk ikke glemmer dette pragtfulde skib.
Vi har blandt andet også, for dem af som ikke er klar over det, lavet en hjemmeside, der hedder www.zelandia100.dk, og der vil I så løbe kunne følge med i, hvad der sker i det. Vi har gennem længere tid arbejdet på den udstilling, I vil kunne se lige om lidt, og det har været en fantastisk proces. For mange af os, som er klar over, at Zelandia var noget helt specielt, vi er virkelig blevet bekræftet i, at den er noget mere specielt, end man forestiller sig. Der har været en massiv presdækning på det skib, som også fremgik af filmen. Og det er større, end vi faktisk næsten forestiller os. Til ligesom at åbne for udstillingen, indvie udstillingen, så vil vi bede Iver Knudsens barnebarn, Bente Rosling, om at klippe snoren over. Iver Knudsen var min farfar. Jeg er datter af hans søn, Ejner Knudsen, som var selv direktør, underdirektør på BRV i mange år. Så... Men Iver Knudsen nåede du ikke at møde. Han døde, inden du blev født. Ja. Men du, jeg er født på hvilken... i 40. Du er født i 40, ja. På hvilken måde har du været bevidst om dit slægtsmæssige tilhørsforhold til ham? Far har altid fortalt om det, og vi har haft minder derhjemme om det. Jeg har et maleri af Zelandia, og det er malet af Christian Blakke. Her har jeg hængende derhjemme. Så der er altid blevet fortalt om det, og så fordi i 17. februar 1962, hvor Zelandia det blev fejret for 50 år, der var min far og mor med til den store fest, der blev holdt på Sølyst dengang. Så jo, jeg er vokset op med det. Ja. Og du har også et rent fysisk bevis for dit tilhørsforhold til Iver Knudsen. Den ring, du har på. Ja, har derhjemme et signet, som min farfar havde. Jeg skulle selvfølgelig have taget signetet med, men det har jeg ikke gjort. Men den ring er speciel for mig. Der var jo noget, der kom frem her, som man bliver lidt i tvivl om, ikke? Du tænker på teorien om det skulle være et mord? Hvordan? Ja, både med Diesel og farfar, ikke? Det får man jo aldrig opklaret. Men jeg har også nogle avisudklip derhjemme, fra da farfar dør. Og det var en kæmpe begravelse i København, i Garnisonskirken. Der var Gud og hver mand med, ikke? Fordi det var en kapacitet. Så jo, ja, jeg var opsat op med det. Så hvilken følelse står du med her i dag på 100 år for Zelandia? Jeg er glad for at have oplevet denne her dag. Det må jeg indrømme. Og jeg har altid vidst, at Zelandia betød meget for skibsfarten. Men nu er jeg endnu mere klar over. Jeg synes, at det er gået fremragende. Vi har haft rigtig mange gæster, hvor vi har præsenteret den nye film om Zelandia. Og det var jo en stor succes, og jeg er sikker på, at vi alle sammen vil være glade for at se den film. Den markerer jo de 100 år, som der er gået siden Zelandia. Og den tid har jo været meget begivenhedsrig for vores firma. 100 år er lang tid. Og dengang, der skulle man være meget innovativ, og der var en stor udvikling. Men sådan er det også i dag. I dag har vi også meget store udfordringer. De er ikke helt de samme som dengang, men de er lige så store, og dem er vi glade for at få lov til at løfte. Nu har jeg jo altid haft en forkærlighed for historie. Ikke fordi, at det, der fylder mest i min tid, det er jo de kommende motorer, men i min fritid har jeg jo altid haft en interesse for historie. Og der var der nogle ting, som jeg ikke var klar over, om Rudolf Diesel og om Iver Knudsen og Zelandia. Så på den måde, der lærte jeg absolut noget. Og så var du selv den mest gennemgående interviewperson i filmen. Hvordan var det at se sig selv så meget på lærredet? Forfærdeligt. Altså, anderledes kan det jo ikke sige. Altså, det, jeg synes, jeg ligner en bedemand, men
Og jeg synes, jeg lyder underligt, men det er der jo ikke noget at sige til. Altså, sådan tror jeg, alle vil have det. Ikke? Også, jeg er sikker på, at min mor vil elske det. Peter Sund Pedersen, bestyrelsesmedlem i MAN og indtil udgangen af 2008 koncerndirektør i virksomheden. Hvad er det for en følelse, du står med her i dag på Zealandias 100-årsdag? Det er absolut en følelse af stolthed over at have været med til. Ikke fordi jeg var med i 12, det var jeg dog ikke så gammel af, ikke? Men har været med til at føre det videre, der blev skabt dengang. Og være med til at lave en virksomhed, som i den grad er førende stadigvæk i verden. Det synes jeg er rimelig imponerende, ikke? Og man taler så meget om, hvor skidt det går for dansk industri. Det går ikke skidt for det her firma. Hvad synes du, det er først og fremmest, vi fejrer her i dag? Altså, vi fejrer jo en milepæl, eller årstallet for en milepæl, der virkelig har lavet markante forandringer, og som ikke alene har betydet noget for industrien, for firmaet som sådan, men også har betydet en hel masse for samfundet. Fordi hvis ikke man havde fået en effektiv måde at transportere varer rundt omkring på kloden, så ville globaliseringen have været anderledes, og den almindelige velstand, også i den vestlige verden, ville have været helt anderledes lav. Fordi i virkeligheden er der jo ufattelig lave omkostninger ved at transportere varer med de effektive skibe, man har i dag, takket være kæmpe store dieselmotorer. Det var et fint arrangement i går. Ja, det var meget positivt. Ja, god tale, du holdt. Ja. Anders Riis, du har skrevet den bog, der netop er udkommet i anledning af Zealandias 100-års fødselsdag eller jubilæum. Hvad var det mest fantastiske ved det fantastiske skib, Zealandia? Ja, altså det var jo selvfølgelig dels det, at det var det første af sin slags. Men det helt fantastiske var, at det ikke bare var det første af sin slags, men at det som det første af sin slags kunne bruges til noget, og kunne blive ved med at blive brugt til noget, og fungerede på linje med alle mulige andre skibe i et helt skibs levetid. Motorerne bare kørte og kørte og kørte, og uden de helt store falbelader og uregelmæssigheder. Selvfølgelig var der nogle ting, man fandt ud af at lave anderledes på nummer 2 og 3, men de var ikke så meget anderledes, at det kunne betale sig at bygge Zealandias maskiner om. Du har jo været igennem en masse kilder med, under arbejdet med den her bog, og er også stødt på nogle lidt skæve historier, som måske ikke så mange kender om Zealandia. Hvad er den mest interessante anekdote, du kan om Zealandia efter al din research? Jamen, anekdoter, dem er der jo en del af. Men jeg vil hellere sige, at jeg har et interessant og et flot citat, og det kommer fra en direktør for den længst varende samarbejdspartner, der kom ud af arbejdet med Zealandia ude i verden i dag, nemlig Mitsui-værftet i Japan, som man nu på 86. 20. år samarbejder med fra MAN, Diesel og Turbo. Altså på 86. 20. år bygger Mitsui-værftet totaktsmotorer af konstruktion fra København på licens. Og der var i forbindelse med bygningen af Zealandia nummer 3 på B&W i 1970-71. Der var Mitsui-værftets direktør og Zealandia 3's konstruktør i kontakt med hinanden. Og der sagde Mitsui-værftets direktør, "These people are so clever," om afdelingen i København. Og det gælder den dag i dag, at det er dygtigheden her i København, der gør, at virksomheden fortsat er her 100 år efter, at man hele tiden kan forny sig, og at det er årsag til, at København i dag er verdens centrum for store skibsdiesler.
Leif Holm, søn af maskinmester Holm fra Zealandia. Hvilken betydning har det haft for dig, at du er søn af Zealandias gamle maskinmester? Ja, for det har jo først og fremmest betydet det, at hele min barndom, der er jo så at sige stopfodret med Zealandia. Og det resulterede i, at i 1936, da Zealandia lå i dok for sidste gang i B&W, så tog min far mig med ombord, og jeg skulle se hans gamle kahyt. Og vi kom derned, og den daværende maskinmester tog sig ned i skrivebordet, trak skuffen ud, og der lå maskinprotokollen fra de første rejser. Og min far fik den, og da han døde i 1948, fik jeg den. Men ved 50-årsjubilæet i 1962, der var jeg lidt nervøs for at have den liggende, for der kunne være, der skete noget med den, og den havde jo en vis historisk værdi. Så jeg ringede til ØK og spurgte, om de var interesserede. Og de var så interesserede, så maskindirektøren, jeg ved ikke, om det hedder sådan, men han kom personligt ud og hentede den. Hvilken følelse står du med her i dag på 100-året for Zealandia? Ja, det er jo en kæmpe begivenhed for familien. Og jeg har jo fået min søn med, heldigvis. Og jeg ved, at hans familie igen, han er bedstefar, alle sammen har været herinde og se motoren der blive startet. Og når jeg nu får at vide, at min søn skal få lov at starte den her, det er jo en fantastisk begivenhed. Og det er 25 bar, og de beholder, der ligger nede under motoren. Og når den er åben, så kan jeg også få lov til at lave lidt larm med den her fløjte. Anders Laubjerg, brancheformand for Industri og Byg under Dansk Metal. Du er til Zealandias 100-års fødselsdag, ligesom os andre. Den teknologi, som man brugte i Zealandia, hvilken betydning har den set fra din professionelle verden i dag? Jamen, det har jo den betydning, at vi inden for det maritime område stadigvæk kan noget. Vi har stadigvæk teknologier, som gør, at vi inde på det maritime område i hovedstadsområdet har rigtig mange arbejdspladser. Det er ikke kun et spørgsmål om magen. Der er en kæmpe stor sektor af maritime virksomheder, som kan afsætte produkter i Kina. Som fagforeningsmand er jeg jo glad for de arbejdspladser, som det, at vi er fremme i skoene på det teknologiske område, bevirker, at vi har arbejdspladser, at vi har industri i Danmark. Og det synes jeg, at selvom værfterne er lukket, så skal vi altså kæmpe for at bevare en førerposition på det maritime område, og det synes jeg, at det blå Danmark, det er mange arbejdspladser, og det er guld værd for et lille land som Danmark at have det blå Danmark her i landet. Hvilken betydning har du indtryk af, at dine medlemmer tillægger den teknologiske landvinding, som blev gjort for 100 år siden med Zealandia i dag? Jamen, når jeg kommer på et besøg på for eksempel MAN diesel og ser, at man udvikler brændstofventiler, som absolut er konkurrencedygtige i forhold til Japan, Korea og Japan, med de lønninger, vi har alligevel i Danmark, og så er det konkurrencedygtigt, jamen så bliver jeg da glad, og det kan jeg kun lade sig gøre på baggrund af, at vi er teknologisk helt fremme i skoene. Ole Grønne, direktør for salg og markedsføring af totaktsmotorer på verdensplan for MAN Diesel og Turbo. Du har netop set den film, som er blevet produceret i anledning af 100-årsdagen for overdragelsen af Zealandia til ØK. Hvad synes du om den? Ja, jeg synes faktisk, det var meget interessant, fordi
Jeg har jo hørt historien i brudstykker, men jeg har egentlig ikke været direkte involveret i selve fremskaffelsen af materialet. Men jeg kendte jo en del af historien. Og lad mig starte med at sige, at jeg kunne uddybe en lille smule af historien faktisk. Fordi for cirka 15 år siden, så indviede et amerikansk olieselskab et laboratorium i Japan for smøreolieudvikling. Og det havde de placeret på en lille pynt på kysten ud mod Stillehavet, der hedder Omaezaki. Og så skulle jeg have en gave med, og så fortalte nogen mig, at det var faktisk lige præcis det sted neden for Omaezaki Lighthouse, at Zealandia strandede og gik til grunden. Så jeg overrakte dem et billede af Zealandia. Det hænger der givetvis endnu. Jeg har faktisk aldrig været der siden, men man kan godt se klipperne udenfor. De ser ikke rare ud, hvis man render ind i dem ved en fejltagelse. Og det var det, der skete for Zealandia? Det var faktisk det, der skete ved Zealandia, for det gik jo ned ved en manøverfejl. Der var ikke nogen teknisk fejl. Men ellers så synes jeg, at de ting, der karakteriserer filmen, det er i grunden, at det er 100 år siden, det der fandt sted. Vi arbejder på nøjagtig samme måde i dag. Vi har selvfølgelig andre hjælpemidler, computere og alt muligt andet, men nogen får en idé, nogen taler med kunderne om den, nogen beslutter at gå og lave det, inden det eksisterer. Så går man i gang med at lave noget design, og så går man i gang med at se, hvad kan det bruges til, og sådan går det slag i slag i et samspil med vores kunder. Det er lige præcis det, vi gør i dag ved at tale med kunder over hele verden. Så derfor er vi et af de helt store kunder hos flyselskaberne, for vi er alle vejen, taler med kunder alle vejen. MAN har skudt 1 million kroner i produktionen af Magten over havet, altså den nye Zealandia-film. Synes du, at I med et godt dansk udtryk har fået value for money? Jeg synes i høj grad, at filmen er værd at se for mange mennesker. Fordi den beviser et stykke dansk industrihistorie, og den sætter selvfølgelig også fokus på vores navn. Og jeg synes faktisk også, at vores ejere i Tyskland kan have en vis form for stolthed af den, fordi det er jo dog, Dr. Diesel kommer jo fra Augsburg, og det er jo meget pudsigt, at vi nu rent faktisk laver dieselmotorer, og er nummer 1 i verden på basis af motorer, der bliver lavet på et firma, der i dag er vores ejere.